Formålet er at undersøge enzymet spytamylases nedbrydning af stivelse. Teori. Enzymet spytamylase er et fordøjelsesenzym, der findes i spyt hos os mennesker og pattedyr. Spytamylase indleder nedbrydningen af stivelse til simple sukkerarter og gør det til monosakkarider. Stivelse. Stivelse er det kulhydrat, som vi får mest igennem kosten. Inden for kulhydrater findes der 3 overordnede grupper: monosakkarider, disakkarider og polysakkarider. Stivelse tilhører polysakkariderne. Monosakkarider består kun af ét kulstofatom og er derfor det mest simple kulhydrat. Et disakkarid er et molekyle sammensat af 2 kulstofatomer. Er molekylet sammensat af flere kulstofatomer end 2, er der tale om et polysakkarid. Polysakkarider kan ikke anvendes direkte i kroppen. De skal derfor først spaltes i mave- og tarmkanalen til mindre enheder, såsom aminosyre og monosakkarider. Disse mindre enheder optages i blodet for at blive transporteret rundt i kroppen til cellerne. Her anvendes de som brændstof til respirationen, der frembringer energi til cellernes funktioner. Polysakkaridets stivelse består af lange kæder af glukose. Stivelse fås især gennem føde som hvidt brød, pasta og kartofler. Spytamylase binder sig til stivelse, som vil blive spaltet ved bindingsstedet, også kaldt peptidbindinger. Enzymer er proteiner og biologiske katalysatorer, som derfor er opbygget af lange kæder af aminosyre. En katalysator er et stof, der øger hastigheden af en kemisk proces. Enzymers evne til at kunne fungere er afhængig af temperaturen. Et enzym fungerer bedst ved en temperatur omkring de 40 grader. Hvis det bliver udsat for en højere eller en lavere temperatur, vil enzymets evne til at fungere falde. Hvis det bliver udsat for en højere temperatur, vil enzymet detonatere efterhånden, som det bliver opvarmet. Detonatere betyder, at enzymets struktur vil blive ødelagt og ikke kan genoprettes. Jod er en indikator, der bruges til at indikere stivelse. Stoffet går i forbindelse med amylose i stivelsen og danner den her mørkeblå farve. Når stivelse bliver nedbrudt til mindre enheder, slipper jodatomerne, og væskens blålige farve forsvinder. På den måde kan vi så se, om amylosaserne nedbryder stivelsen. Stivelsesopløsningen er den eneste, der vil ændre farve, da jodindikatoren viser, om der er stivelse i de forskellige blandinger. Når spytopløsning er blandet med stivelsesopløsning, vil stivelsen forsvinde med tiden, da enzymerne i spyttet nedbryder stivelsen. Hvis spytanalyser opvarmes, vil enzymerne ikke kunne nedbryde stivelsen, da varmen har dræbt enzymerne. 2-4 ml spyt blev spyttet i et måleglas og fortyndet med postevand i forholdet 1:1. Der blev brugt 2 reagensglas med hver 1 ml spytopløsning.